Jeg tror, det er vigtigt for lederne, at de får mulighed for at snakke sammen og mødes omkring deres lederrolle og deres lederopgaver. Det tror jeg er en stor udfordring i virksomheder i voldsomme forandringer, hvilket Københavns Kommune og også andre kommuner, andre virksomheder er i øjeblikket. Så der skaber man et rum, hvor man kan snakke om temaer, der er vigtige for dem. Og jeg tror, mange ledere på det niveau, altså mellemlederniveauet, er udsat for mange organisatoriske tiltag. Overstyring oplever det typisk som. Så hvor er min funktion tilbage som leder? Hvad er det egentlig, jeg skal lave? Og hvad forventer man, og hvad forventer mine nærmeste chefer i forhold til de opgaver, jeg skal løse? Sådan en slags forventningsafstemning. Og der får de så mulighed for, at de netværker sparer med hinanden eller snakke. Vigtige temaer, det kan være deres egen trivsel. Noget, som de typisk måske glemmer i dagligdagen. Og har mere fokus på medarbejderne. Og hvordan økonomien kører måske frem for deres egen trivsel. Så der skaber man et rum, hvor de kan mødes. Det netværk, eller de netværk, du har haft med at gøre, som jo også klassisk har haft med nye ledere at gøre, hvad har de givet til udtryk omkring de her netværk? Altså, hvad har de kunne bruge dem til konkret? Jamen, altså, det er jo konkret problemstillingen for egen arbejdsplads. Vi er jo ikke færdige, det er ikke færdigudviklet, men indtil videre er det blevet taget rigtig positivt imod i hvert fald. Og det er noget, hvor man kontant kan sige, at der gik man løftet hjem til sin arbejdsplads? Det er vigtigt, at der er en struktur, og noget styring og præmisserne for netværksmødet, det er aftalt. Fordi ellers kan det let gå hen og blive kaffeklub eller drift. Og det er vigtigt for mig, at det er ikke det, der skal være. Det er ikke det, jeg forstår ved en netværksgruppe i hvert fald. Det er ikke det, jeg har brug for, og mine kollegaer har brug for ved en netværksgruppe. Så det er et spørgsmål om rolle og den type ting. Altså, hvad er jeg for en leder? Hvordan gør jeg det? Men ikke drift. Ja, helt bestemt. Hvis man kigger på værktøjshæftet, som jo handler om netværksdannelse også, og hvordan bruger jeg de her netværk, hvad synes du om hæftet? Jamen, jeg synes, det er let tilgængeligt lavet, og det er jo overskueligt. Det er ikke en tyk bog, det er jo noget, man kan tage frem igen og igen, og så hurtigt finde inspiration til at komme videre.